På de foregående sider, der har vi arbejdet meget med millimeter og centimeter. Men når vi nu er i gang med at arbejde med et kort over hele Danmark her for eksempel, så er det meget oplagt at regne med kilometer. Og det er jo ikke fordi, jeg beder om at rende ud og så lægge et lineal på jorden og så måle, hvor mange kilometer der er til Herning eller til den anden ende af byen. Men i de her opgaver her, der får I at vide, hvor mange kilometer der er mellem de forskellige byer. Og så skal I sådan set notere det ind i de her tabeller eller skemaer, som vi kalder dem. Og her ved den første, hvor langt er der fra Esbjerg til Kolding? Og der skal man så lige først lære at finde ud af, hvor byen ligger hen. Og vi har Esbjerg til at ligge hernede, og vi har Kolding til at ligge hernede. Og så skal vi se på den streg, der er imellem de to byer. Og der står 70. Så det er det antal kilometer, der er mellem de to byer. Og mere er der faktisk ikke i det. Så det er om at finde de byerne på kortet, og så notere det antal kilometer ned. I kan også blive udsat for, at I her skal køre mellem flere byer, så her fra Skagen til Aalborg, så ned til Aarhus, så når I skal fra Skagen her, så ned til Aalborg, og så videre til Aarhus, så er det fordi, I skal lægge det her tal sammen med det her tal. Så der er 110 km den ene vej, eller det er selvfølgelig stadig den samme vej, men ned til Aalborg fra Skagen, og så er de 120 km fra Aalborg til Aarhus, og når vi så lægger dem sammen, det giver 0, og 1 plus 2, det giver 3, og 1 plus 1, det giver 2. Så er der 230 km i den her. Så her to byer, og her skal I så lægge nogle tal sammen, fordi at der er til en by via en anden by. Nederst, der skal I så regne nogle kilometer sammen, så det er faktisk ikke vildere end det er 2 plus stykker. Eller det er 10 plus stykker med to tal, der skal lægge sammen. Så her er det 105 plus 85, og vi siger 105 plus 85. Og hvis I er i tvivl om, hvor tallene skal stå her i forhold til hinanden, så lad os måske der som bagvæg, man stiller tallene opad. Så tallene skal stå helt op ad væggen her. Så vi har de 105 plus 85, så 5 plus 5, det giver 10. Altså vi skriver 0 her, og så 1 i vente. Og så 1 plus 0 plus 8, det giver 9. Og så 1 plus ingenting, det giver 1. Så der er 190 km her. Og det skriver vi lige her. Og det skal vi gøre ved de andre 9 opgaver, der er hernede. Og så er I færdige med side 22.